En af de spillere, som forlader GOG efter denne sæson, har ageret backup på venstre fløj. Den teknisk dygtige fløjspiller Jeppe Sislak har haft rigtig fine indhop på ligaholdet, men nu er tiden altså kommet til at prøve sig af i en ny klub, og derfor skifter han fra næste sæson til Nordsjælland Håndbold. For 2 år siden kom Henrik Tilsted til GOG fra Mors Thy. Desværre har Henrik bøvlet meget med skader i sin tid i klubben, men han har også ved flere omgange vist sit høje niveau. Igennem hele perioden har Henrik været yderst sympatisk, og han har været meget træningsivrig. Ja, en rigtig holdspiller. Nu går turen til svenske IK Sävehof. Islandske Odin Thor Rikardsson har også tilbragt de sidste 2 sæsoner i GOG. Den hurtige og finurlige fløj har fra start af vist prøver på sit potentiale. Det blev til mange scoringer fra hans venstre hånd, og vi husker alle hans signaturscoring bag om ryggen. Odin fortsætter i den danske liga, hvor han fremover skal tørne ud for CTH Holstebro. Lasse Møller er opvokset kun få 100 meter fra hallen i Gudme, hvor han har tilbragt utallige timer både på og uden for banen. Han har spillet i GOG hele sin karriere og har udviklet sig fra dygtig ungdomsspiller til talentfuld ligaspiller og slutter nu af på toppen som en af ligaens allerbedste. Hans udvikling har også givet plads omkring det danske landshold, og fra den kommende sæson så skal Lasse repræsentere tyske Flensburg Handewitt. Flensburg Handewitt har stor tradition for at hente danske spillere og udvikle dem yderligere. Lasse Møller er en ægte klubmand, der siger på gensyn, vi håber selvfølgelig at se ham tilbage i den gule trøje på et senere tidspunkt.